Se, nu kommer Flash også. Og det er det samme hver aften her på det bur, og så kommer han bare levende. Skal de vækkes? Smager godt, ikke også, Balder? Smager skønt. Sådan en lille rotte. Og det er jo røven hver gang. Ja. Det er godt. Eller ørerne. Du ser Baldrian. Han får bare en stor kyssetur, og han er fuldstændig ligeglad. På tanken ville det hedde en guldvask. Balder. Prøv lige at... Det skulle da være bedre, det er der en, der sidder og tager fat og river ud af hans ører. Jamen, Basil han groomer ham også på ørerne. Der ikke tager hans ører, så tager han på poten sådan. Jamen, det er Flash. Hvor skal du hen? Gamle Pyrus. Det er godt, det der. Hvor skal du hen, Gunnar? Skal du bare hen med dig?